I skisportsområdet Davos i Schweiz begynder i dag det årlige topmøde World Economic Forum, hvor regeringsledere fra knap 50 lande og 1.500 ledere fra nogle af verdens største firmaer mødes for at diskutere verdens økonomiske udfordringer. Organisationen fokuserer i år blandt andet på de mest alvorlige trusselsscenarier, som verden står over for de kommende 10 år, og lægger ud med at slå fast, at finanskrisen på ingen måde er ved at klinge af. Det fremgår en rapport, der udgør fundamentet for drøftelserne i Davos, og som oplister 50 globale trusselsscenarier. Og nu siger jeg godmorgen til Henrik Larsen, direktør i forsikringsmæglervirksomheden Marsh. I er blandt bidragyderne til rapporten, der konkluderer, at der er stor risiko for, at finanskrisen stadig er her om 10 år. Hvor sikkert er det? Jamen, godmorgen. Jamen, det tror jeg er temmelig sikkert. For første gang i nyere tid, der taler rapporten her om en kronisk ustabile finansielle marked, vi får. Så det er unægteligt sortsyn, men jeg tror, det er noget, danske virksomheder bør lytte til. Hvilke andre store trusler nævner rapporten? Jamen, så beskriver den også naturkatastrofer og klimaforandringer, som igen er kommet på dagsordenen. Også IT og sociale medier er med på listen over potentielle trusler. Hvordan kan det være? Jamen, der er ingen tvivl om, at vi lever i en globalt forbundet verden, hvor både nyttig og misvisende information spredes som lynet hast. Så det er første gang, vi ser sociale medier som et trussel i den her rapport. Der er blevet lavet tilsvarende risikovurderinger de foregående år. Hvad er sandsynligheden for, at rapporten får ret? Jamen, rapporten plejer at være rimelig troværdig. Den forudså blandt andet for et par år tilbage de stigende fødevarepriser, som vi kæmpede med. Og den forudså rent faktisk også den finansielle krise, vi er midt i. Og tak for den vurdering, Henrik Larsen, direktør i forsikringsmæglervirksomheden Marsh. Selv tak.